Det sidste vi nåede at gøre i den forrige video, det var at få lavet et token, og vi kiggede på, hvordan det token så ud, hvad det var, det indeholdt, når man havde logget ind, når man havde fået det her tilbage. Når man så har fået sådan en token ude på sin klientmaskine, så bruger man det token til at sende over til serveren, hver gang man har brug for at requeste et eller andet, som er beskyttet. Og det vil sige, at det næste vi skal gøre, det er, at vi skal prøve at beskytte et endpoint. Vi har vores i det her lille projekt, jeg har, der har jeg nogle POEM endpoints, som ligger og ser, vi flytter den der lidt ned, ligger altså sådan her ud, og dem kan man så beskytte. Der kunne det for eksempel give mening, at vi beskyttede dem, der ændrede noget på serveren, så hvis vi beskyttede dem, hvor det var put og delete for eksempel, kunne vi starte med. Og måden vi gør det på, det er ved, at vi skal sætte nogle roller på her til sidst. Her bagefter, der skal ligge nogle roller, som fortæller, hvad det er, man må, hvem der må komme ind og se det endpoint. Og der kunne vi lige lave en ny enum her. Public faktisk. Public enum. Og tager vi lige og siger lidt. Så siger vi public enum, og så skal det skal være en role, og den skal implemente en route role, som kommer fra Javelin. Så Javelin kan genkende, at det her det er noget, som den selv ved, hvordan den skal forholde sig til. Vi kunne lave nogle roller her, som hedder, jeg laver 3. En, der hedder anyone, en, der hedder user, og en, der hedder admin. Sådan der. Implements. Der. Route role. Hvis vi kigger på route role her, hvad det er, så kan vi se, at den kommer fra Javelin Security. Nu har vi altså sat det her op, så vi kan bruge det, og herinde, der kan vi så sige, i første omgang, der tager vi bare og siger, hvis det er noget, der skal deletes, så beskytter vi det. Og det vil sige, her siger vi role.admin skal man være. Admin. Role. Jeg tror, den har fået fat i den forkerte role. Role. Det skal ikke være den, jeg selv har lavet der. Det skal være, jo, det skal det faktisk. Det er for security. Ikke den der, men nej. Skal vi se en gang. Javelin Security Route Role, ja. Sådan der. Og jeg har fået lagt den her det forkerte sted, kan jeg se. Den skal. Her har vi hele klassen. Og den skal ligge der. Sådan der. Og herinde, der siger vi sådan en role der, der var den. Sådan. Så sætter vi admin på den. Så det der skal ske nu, det er, at vi skal have sørget for, at når requestet kommer ind med et token på, så skal det åbnes, inden det kommer ind og rammer det her endpoint, sådan, så man kan tjekke indholdet af det her token og se, om det er den rigtige bruger med de rigtige rettigheder. Måden man gør det på, det er, at man sætter et filter på, et before-filter. Og det sætter vi på oppe i her i starten, hvor vi siger, lige før vi havner ind i den her path, så siger vi before, der. Og herinde, der tager vi vores security controller. Har vi ikke lavet en instans af den? Nej, det har vi ikke gjort herinde. Der skal vi også lige have en security controller.
equal to, og det var vist en get instance der. Man skal bruge sådan der. Og så har vi den, når vi skal ind i before, sige security controller, og så vil vi gerne have den til at authenticate der. Sådan. Så den authenticate-metode, der skal ligge og køre her, den er ikke implementeret endnu. Hvis vi lige går ind i den der. I Security Controller implementationen, så kan vi se, at den ligger authenticate her, og den er ikke implementeret. Så det må vi lige starte med at gøre. Det vi skal gøre her, det er, at vi skal kigge på, hvad det er, der er kommet ind, og den bruger, der er kommet ind med tokenet, om den bruger har de rigtige rettigheder. Det er det, det handler om her. Så nej, det var noget sludder. Den tager jeg lige tilbage igen. Her i den her authenticate-metode, der åbner vi vores token, ser om tokenet er validt, det vil sige, vi kigger på, om det er expired, eller om det er fra den rigtige server her. Så det med rollerne, det kommer senere. Så i authenticate, der kigger vi bare på, om man er kommet ind med et token. Jeg tror lige, jeg snupper den herovre fra, så jeg ikke skal skrive den hele igen. Ja. Sådan her. Så lad os prøve at se, hvad det er, vi har fat i, hvad det er, vi har gjort her. Authenticate. Starter med lige at lave en object mapper. Eller vi har vores object mapper, så starter vi med at lave sådan en JSON node, som vi kan bruge til at sætte properties fast på. Det første vi gør, det er, at vi går ind og kigger på vores kontekst, det der er kommet ind. Vi er jo kommet fra before-filteret, så vi har fået en kontekst ind, og så skal vi se, om den har den rigtige header. Og det første vi gør, det er, hvis vi har et options request, altså ikke et get eller post eller put eller så videre, men et options request, så siger vi bare, okay, men så er det okay. Det må den gerne. Så returnerer vi bare. Den skal ikke gøre noget som helst. Option, den sender ikke noget hverken frem eller tilbage. Den tjekker bare på, om metoden er okay. Noget vi skal bruge senere, når vi skal til at arbejde med CORS, og noget der hedder pre-flight requests. Så det kommer senere. Vi hopper videre til den næste og kigger. Inde i headeren er der noget, der hedder authorization. Hvis der er det, hvis der ikke er det, hvis den er 0, så sender vi en besked tilbage til brugeren med en statuskode for bitten og en besked om, at der manglede en authorization header. Hvis det ikke er tilfældet, og headeren er der, så prøver vi at splitte den på mellemrummet, og det er fordi, at måden man sender sådan en token med over, det er ved, at vi kan lige prøve at kigge ned i security-delen her i vores HTTP. Her, når man sender sådan et request med over, så sender man det over på den her måde, hvor man har en header, der hedder authorization, og så har den et bearer hedder det, et ord, som den sætter først, og så et mellemrum, og så kommer selve tokenet. Så det er bare sådan en konvention, det er sådan, man gør det, og det vil sige, at måden vi tjekker det på, det er, at vi splitter på mellemrummet, så bearer står på den ene side, og selve tokenet på den anden. Så på den anden plads med indeks 1,
der har vi altså et token, og så kigger vi på, om det token, det fandtes. Hvis det her var gået godt, vi havde splittet den rigtigt og fået fat i et token, så er det fint. Ellers så sender vi en forbedring tilbage igen. Og så prøver vi med vores verified token metode og se, om vi kan få en user ud. Hvis det går godt, eller hvis det går skidt igen, så kommer brugeren ikke videre. Ellers så sætter vi den her verified, så sætter vi brugeren, som vi har fået fat fra tokenet, sætter vi fast på en attribut på kontekstobjektet, og så bliver det kontekstobjekt jo forwardet videre til det egentlige endpoint. Så herover i vores before-metode, skal jeg lige ind i den rigtige security. Ja, det var den rigtige sted. Ja. På her i vores before, der har vi ligesom interceptet vores request, og nu er det så blevet forwardet videre til alle de her endpoints hernede. Og det vil sige, at hvis endpointet ikke har et token, så bliver det afvist. Godt. Der var en ting, der manglede herinde i. Vi havde en metode her, som hed Verify Token. Den kan vi lige gå ind og kigge i, og der kan vi se, at den er ikke implementeret endnu. Så den skal vi lige have implementeret. Den ligger inde på Security Controlleren, og der skal vi kigge på den secret, som vi brugte før. Den secret, den kan vi finde heroppe, så den tager jeg lige her. Måske burde jeg egentlig tage den her og lægge den ud på klasseniveauet, så alle metoderne har adgang til den. Sådan der. Og så nede i Create Token, der har vi den der. Der er stadig ikke nogen problemer, det er fint. Og så i Verify Token, der siger vi så, at if, og så skal vi bruge vores token security metode. Token is valid har den en metode, der hedder, som tager token on secret ind. Token is valid. Og den tager tokenet ind. Token og secret key. Der. Hvis det kan accepteres, så returnerer vi token og security get user with roles from token. Det er også en metode, der ligger inde i biblioteket. Og her sender vi tokenet med ind. Sådan der. Ellers så kaster vi en ny exception. Og et authorized exception, hvor vi giver den en statuskode 403 og siger token is not valid. Sådan der. Godt. Så er den implementeret. Og det vil sige,
at nu er vi nået dertil, hvor vi har fået åbnet tokenen, og vi kan sende en user tilbage igen til der, hvor vi var med Authenticate. Her, hvor vi altså kan få vores user ud, og så kan vi sætte den fast her, inden vi kommer ind på det næste endpoint, selve det delete endpoint, som vi gerne vil beskytte, når vi kigger ind i vores resources her. Så var det der delete endpoint, vi vil beskytte. Den sidste del, der mangler, det er, at nu skal vi have sat et before-filter mere op, som kigger på de roller, der ligger i den her bruger, der er kommet tilbage igen, som er blevet sat fast på kontekstobjektet. De roller, de skal matches med de roller, der ligger her. Og det sker inde i application config-filen. Så herinde i application config, der skal vi ind og lave en metode, som har et before-filter, som gør, at alle requests, der kommer ind, bliver præsenteret for det her filter. Og ja, den har jeg liggende herover også, så den tror jeg også bare, jeg lige henter ind, så kan vi snakke om den. Og den er nemlig, der er lige lidt at skrive, hvis jeg skal sidde og gøre det i hånden nu. Der. Sådan der. Så jeg har lavet et, måden den her application config fil virker på, det er, at jeg laver en instans af application config her, som kun er tilgængelig med den her metode, der hedder getInstance. Og den getInstance, den laver den her new application config, og så tager den her, så har jeg en masse metoder efterfølgende, der kan dekorere den her config-objekt med forskellige funktionalitet. Og det vil sige, at jeg kan initiate serveren, det er det første, der sker, hvor vi laver den der Javelin create, og jeg har nogle forskellige properties, jeg sætter på config-objektet her. Så har jeg, og de returnerer alle sammen en application config. Det betyder, at jeg kan chaine, når jeg sådan starter en server op, ligesom vi så det herovre i main-metoden. Så kan jeg chaine alle dem her sammen, fordi de alle sammen returnerer en application config, så vil det sige, der kommer en application config tilbage fra hver af de her metodekald, og derfor kan jeg chaine dem sammen. Godt. Så nu har jeg altså lavet endnu en metode, som returnerer en application config, den hedder check security roles. Så den skal jeg også lige have sat på herovre. Check security roles. Så det er som, der er et eller andet, der er forsvundet. Set routes in. Point group routes. Routes. Hvad er der sket med den? Set routes. Der skal bruge en endpoint group. Det må være et eller andet ovenover, der er forkert. Det ser meget rigtigt ud. Okay, så der er lige den her, den kan vi jo lige lave om. Der skal være en object mapper. Havde jeg ikke sådan en? Jo. Der er en object mapper der. Object mapper. Sådan der. Og så har vi denne her. Ah, okay, det er derfor. Sådan der.
sådan der, den sådan der. Så skal jeg ikke have sådan en der på. Og den skal returnere en application config. Yes. Sådan. Godt. Tilbage til forklaringen. Det der sker her, det er, at vi har et before matched filter på. Det er ligesom before filteret. Det er bare lidt mere restriktivt. Det tager ikke de ting, der ikke er matched. Det vil sige, det er kun lige før noget, et endpoint bliver matchet. Det vil sige 404 og så videre bliver ikke, kommer ikke med her. Så kigger vi på route roles. Det her kontekstobjekt, det har nogle route roles. Det er noget, Javelin sørger for at lave for os. De route roles, det er dem, der automatisk bliver genereret ved, at vi kan lægge flere roles herinde. Jeg kunne også have flere end den her. Jeg kunne skrive role.user. Og det virker stadigvæk. Så hele den liste af de her roller, der kommer herind, det er det, som Javelin giver os i form af den her metode, der hedder route roles, der returnerer et sæt af route role typer. Hvis den er empty, så er det okay. Så er den ikke beskyttet det endpoint, så kan man bare returnere, og det vil sige, before filteret returnerer bare og går direkte videre til det matchede endpoint. Det næste vi kigger på, det er, at vi tager de der roller der, route rolesene, og så laver vi dem om til tekststrenge, så vi har et sæt af strenge, der indeholder alle de her roller. Og så tjekker vi, om de her allowed roles contains anyone. Hvis de gør det, så er det også okay. Så er det også adgang for alle, så går vi bare videre. Ellers så kigger vi på useren, den user, som vi havde lagt på attributten user, inde i authenticate-metoden. Og det er den, hvor vi så går ind og kigger på dens roller. Nu går vi ind og ser på den her user, og så siger vi, hvis useren er 0, så er det et problem. Så bliver det stoppet her. Ellers så går vi ind i security controllerens, hvad er det, den vil have? Den skal have en entity manager factory her. Det er jo ikke så hensigtsmæssigt. Den er der overhovedet ikke brug for i den her sammenhæng. Nå, det springer lige over. Ind i dens authorize metode, så vi går ind i den skal også implementeres. Der skal vi tjekke for de roller, der ligger på den her bruger, og de roller, der lå i listen af allowed roles, de skal matche med hinanden, eller en af rollerne skal matche. Og måden vi gør det på, det er ved at, nu tager jeg lige den her ud, ja, og smider den ind her. Og det der sker her, det er, at vi tager brugeren, som er kommet ind, den hedder user.dto. Der. Hvis den ikke er 0, så går vi ind og kigger på dens roller, sætter en stream i gang her, og hiver hver rolle ud, og så kigger vi på, om sættet af allowed roles, som jo blev lavet om til tekststrengen, om det nu indeholder en role to uppercase, fordi at alle de her allowed roles, de er lavet i uppercase. Og hvis det er sandt, så sætter vi vores boolean til true, og til allersidst, så returnerer vi den boolean, som hvis en af rollerne var sand, så er booleanen blevet sand, og så er det blevet verificeret. Ellers så default-værdien er false, og så bliver den så ikke authorized. Godt. Så
Hvis det går godt, og der er en af de her roller, der matcher de her loud rolls, der er en af brugerens roller, der matcher de her loud rolls, så, hvis ikke den er negeret her, hvis ikke der er en af dem, der matcher, så bliver man smidt ud med en API exception inden for bitten, og så kommer der en besked her om, at det ikke var de rigtige roller, og de roller, du havde brug for, det var i stedet for dem her. Ja. Det er vist det, der er i det. Så nu tror jeg, at det hele er sat rigtigt op, og vi kan nu gå ud og kigge på, hvordan vi kan bruge de her ting, vi har sat op. Jeg er ikke helt sikker på, om vi har fået det hele med, men lad os prøve det af. Vi går ind i HTTP-filen her, og lige logger ind igen med det her post request, hvor vi har fået en token tilbage. Tager jeg lige den her token her, kopierer den og smider den på et beskyttet endpoint, og det vil sige, det beskyttede endpoint, vi har, som vi godt vil arbejde med, det er det, der deleter. Jeg tror lige, vi laver den nede i bunden her. Delete from HTTP localhost 7000 og det, jeg tror, jeg lavede den om til 7070 API og hvad hedder routes nu? De hedder Poem, og så hedder den bare ID'et. Så jeg prøver lige at måske skulle jeg faktisk lige lave sådan en populate først. Køre populate, sådan så der kommer noget data ind i databasen. Ja, det gør vi. API, Poem, populate. Sådan der, og inden jeg gør det, så sætter jeg lige populate til at have en row anyone. Ja. Bare lige for at gøre det lidt nemmere for mig selv. Og så behøver den nemlig ikke at have den rigtige rolle. Så vi siger lige Poem, populate, og det skal ikke være en delete, det skal være en get metode. Jo. Get populate og så sætter vi lige det der token på, som jeg lige havde hentet, eller lige havde fået tilbage. Der. Så kører vi den. Og så ser vi lige databasen en gang, hvordan vores PoemDB ser ud nu. Poem, hvad er der galt med dig? Du skal lige have den der på. Public tables. Poem. Så vil jeg gerne se indholdet af Poem.
Nå, jeg kan også lige se en gang, hvad Poem egentlig har af, hvordan ser Poem entiteten ud. Den har vi liggende i Persistence, Entity og der, Poem. Så lad os se engang. Den har et ID her, som hedder long, og det er en identity type, så man ikke den bare har fået ID 1, vil jeg næsten tro. Så vi kan prøve nu at lave en delete. Der. Delete. Og så tager vi lige den der del her. Og så siger vi Poem 1. Og så prøver vi at give den tokenet med, det vil sige den her. Så vil lige, hvad den så siger. Ja, og så sender den tilbage igen, som er blevet slettet. Så det virker. Det er sådan set hele vejen rundt med vores token, hvor vi har fået lavet det, og vi kan verificere det, og vi kan åbne brugeren inde i tokenet og finde ud af, om den bruger har de rettigheder, som er nødvendige. Ja, det var det.